We are trying to see if we can get all the three vehicles at the same time down there. Yeah. Okay. So the other guy is driving around to come back and meet us face to face. Yeah. So we don't know if we can work. Oh, thank you, everyone. Say you have it. Do they eat from the other side because you cannot see it from the other side? Maybe. I guess they open the other side. Jeg kan du gå til at spise? Og når du kommer lige på, så er det tydeligt. Ej, jeg kan spørge dig det her. Hvad er det nogen som pythonslange i dag tidlig? Det ligger ikke stille længe til, Lasse. En krokodil er der ikke. Jeg så krokodil i den gang. Jeg forstår ikke det bare. Til de andre hold, det er hårdt. Ej, så holdt de så tænkt. Ja, ja.